Dag YouTube. Seneste, de sidste optagelser gik lidt. De sidste optagelser gik lidt i vasken, så vi... Og måske ikke svær. Se vores... Hvad hedder det? Den... Min optagelse. Og så kan jeg se lidt, hvem er det. Igen, men vi har fået lavet det her. Nå, men det er fordi, det er dag, så det er lidt svært. Men så hvis jeg... Det er fordi, jeg fisker lidt, så har jeg også sådan... Det var lidt fedt. Vi er på. Så har jeg også sådan en... Og den ene tab. Men jeg tænker på sådan... I dag skal vi vel ikke andet end... Lave hus, og så... Måske jeg selvfølgelig lidt mere tøj for det her. Det er ikke nok. Det bliver min primære hus, det her. Men jeg flytter ikke alle tingene herovre, fordi det vil tage 100 år. Og det kunne være, at jeg gør det opkring på et tidspunkt. Ikke lige med det samme, så ja. Og hvis lyden ikke bliver så god, så det. Hvis vi kan lige skrue lidt op der. Men så bliver jeg også nødt til at snakke lidt højere. Ja, jeg får lavet det her. Men så skal vi også lave kul. Men det tænker jeg over, men det skal være, så jeg laver bare lidt højere. Og vi har... Og jeg spiller fodbold i dag. Nej, det er bare fordi, vi skal jo have tid til at gå, så det er derfor, jeg nævner. Jeg spiller fodbold, men det er faktisk på en måde. Det er for noget nyt for Mops Kids. Så Mops Kids til 177. Måske hvis jeg siger det forkert. Det tror jeg sådan. Jeg kommer ikke til at snakke så meget, fordi jeg har ikke så meget emner at snakke om. Og så skriv i kommentaren, hvad jeg skal snakke om i næste afsnit. Hov, du skulle ikke lade det, eller? Nej. Jeg synes... Det var så let at gøre. Ja, ja. Og så kan vi stadigvæk. Og jeg vil nok mere sådan primært gå efter diamanten, når jeg sådan får sådan lidt mere. Og jeg regner med. Altså, lige nu regner jeg med 30 episoder ellers. Men ikke, fordi vi skal også andre. Lige få et nyt seed, som... Jeg faktisk gerne vil krydre og lave en
Så er han også med, der snart kommer noget Far Cry op. Altså på Xbox. På Xbox regner jeg ikke, fordi jeg har de fleste spil på Xbox. Men jeg regner med, der kommer en Far Cry episode. Episode 1. Vi skal ikke bruge. Jeg havde tænkt at prøve at sige, at jeg kom på tidspunktet. Jeg er lige... Nu... Det er også derfor, jeg træt. Og så... Jeg har ikke gjort noget. Går det over, nu? Det skal jeg lige se. Skal vi se. Lød det ikke som lave. Hvor er jeg ellers lave? Er det vand? Undskyld, hvis der kommer smag, ikke sådan. Så er der masser af tid igen. Ja, jeg er sådan lidt lavet en hurtig start. Så skynd mig i gang. Så. Ja. Og der kan lige en udrykning forbi os. Men ja, der kørte lige en ambulance forbi, hvis I ikke kunne høre det, så det. Det var jo bare lyks. Men hvis I kunne høre det, så er det bare fordi. Kørte til en ambulance hernede. Og jeg mener det. Det er faktisk noget, som jeg snart er blevet vant til. Jeg skulle tro, at jeg burde den ikke komme med ambulancerne. Hvor er smuk. Hallo. Lad os lige se. Ja. Lad os gå afsted. Nu er der sådan en lille seng derovre. Så ser jeg. Vi er jeg tror lige, jeg tager sådan her. Når vi er på. Vi er på. Eller tre på. Nå ikke. Jeg ved godt, det er den sådan en. Den er værd, har jeg nok på. Så tjener du. Der er sket en kommunikationsprocent. Det gør det vel, det er procent, når det er nu. Og jeg ser bare dårligt. Det må undskylde, hvis I også ser dårligt. Jamen, ja. Jeg har ikke lukket kædeligt, det har det ikke børn. Det er hård. Ej, det ser da ingen. Det ser egentlig fedt ud. Det kan jo godt bruge som gulv. Jeg gider ikke have en masse ting. Hvis... Så er det lige. Og det kun ja. Lad os gå og se om der er kommet. Men så det er det første gang, jeg har fået en charmcykel. Men der kommer faktisk en... Ja.
blev færdig med den her. Så jeg går på stuen indlagt, tror jeg faktisk. Hvor I ser, hvordan det går. Så vi går derovre. Hallo. Det er bedre end det. Jeg skal også mene den her. Ikke mine. Jeg mener for meget. Og hvis I ikke allerede har gjort, så går jeg ind og kigge på Mia Lykke, altså min ven Niklas' kanal. Den hedder Mia Lykke Henriksen. Og det var mig, der var for at sige den sidste episode, tror det var. Hvor jeg sagde, at hun er Mia Lykke. Det er også det var jo ikke klar. Men jeg tror faktisk, den hedder Mia Lykke. Ej, nu kan jeg ikke huske det. Det er min... Ja, det er bare en lykke. Ja, jeg ved nok, at jeg føler det blive. Jeg ved, jeg kan høre mig, men det er bare fint. Jeg ved ikke. Jeg ikke så meget snakke om sig. Håber. Men jeg håber, at jeg har skrabet min kanal. Og hvis I ikke har, så gerne. Hvis du like, det må I også gerne. Men, og dislike, hvis I ikke kan lide. Jeg vil godt døde tidligt, men ja, siger det bare. Fordi sidste gang, der kunne lige nå at klinge den, fordi jeg glemte at sige det, så. Men vi skal lige kigge, om der ikke er noget der, fordi du vil have, hvad der er. Der er ikke alt for meget for nu. Og det kunne blive sådan. Det tror jeg ikke. Ja. Mm. Vi kan også lidt lave den. Jeg vil ikke have med at lave gulv. Du er dum. Jeg siger ikke, der ikke ved, hvad det er. Det er sådan. Åh, så kan jeg spørge lidt tid med at forklare det. Shit. Det er sådan. Dejen, det er lidt ligesom kube. Men hvis I ikke ved, hvad det er, så kan jeg godt se det. Det er sådan. Man skal forklare det. Nå, ja. Der er en mål, men. Som en kube. Der er kun et mål, og man spiller kun et mål. Og så hvis du. Altså, siger, hvis der nu er en, hvis nu der er en, der scorer, så kommer man op i himlen. Men hvis man, altså himlen, så kommer man videre, og så, altså, ved man kan jo få, hvis, siger, der spiller meget, kan man godt sige, så kan man få en niveau, eller level. Og så, ja, så, hvad hedder det? Altså, hvis du ikke, og så hvis du er den sidste, der, der ikke har den, så kommer vi til. Så skal man godt sige, game over. Fordi det er det gode. Nå, men jeg må desværre slutte. Vi tager lige de der tre. Nå, farvel. Hej. Det er en lidt kort episode, jeg bare. Farvel.